Hej og velkommen til Minecraft video. Jeg vil starte min redstone tutorials. Det her afsnit det kan ikke nå at blive med en tutorial, men jeg viser alle de ting jeg vil lave en tutorial med. Sådan der. Ja, det her er den world jeg bruger, og som du nok kan se her bruger jeg Raise Minimap. Lad os lige sætte peaceful. Sådan. Ja, jeg bruger Raise Minimap. Og ja, lad os lige lade verdenen uploade. Det tager lidt længere tid, fordi Fraps, det bruger jeg som et videoprogram. Ja, det her... Ja, det tager lidt lang tid. Ja, nu må den være færdig. Lad os prøve. Det er så min map. Så har jeg delt op i eksempler. Det her nede, det bliver så eksempel 1. Og det er en skjult pistondør. Ja. Godt. Så har jeg så gjort, at man kan trykke for i håndtaget inden og udefra. Ja. Og jeg viser tutorials af, hvordan efter eksempel. Så det her, det bliver den første, jeg laver en tutorial af. Godt. Det her bliver den næste ting, jeg skal vise, eksempel 2. Det er lige en fælde. Jeg skal lige sove, fordi jeg skal være på survival. Jeg skal nemlig dø i den her. Sådan der. Så skal man stå på stenen. Du kan også lave det til jord, hvis du vil, men så det er lidt svært at se, hvad det er. Kan jeg ikke lige nu? Jeg laver lige en video. Ja, undskyld, det var min lille søster. Ja. Sådan der. Jeg havde glemt at sætte den på survival. Nu, ja. Så har jeg så gjort, at man falder ned i lava. Du kan også gøre det til et hemmeligt kisterum eller sådan noget. Nå. Eksempel 3, det er en meget simpel, meget enkel piston der. I forhold til den første. Meget, meget mere simpel. Sådan der. Ja. Der blev ret mørkt, jeg har nemlig ikke sat noget lys herinde. Godt. Ja. Godt. Ja, nu er den så lukket. Og jeg har gjort sådan med alle ting, at de kan åbnes og lukkes inden og udefra. Det er en meget nem redstone elevator. Den er meget simpel at bygge og meget hurtig, synes jeg. Den kører fint, hvis der man ikke har en computer, der lagger ligesom min. Godt, sådan der. Hvordan? Så kan du hoppe ned her og lande i vandet. Ja, hvis du ikke lander i vandet, så dør du i hvert fald ikke på survival. Og her der har vi min skjulte trappe. Jeg har også en bedre version af det, men det her det er, hvor den går opad. Den bedre version er, hvor det går nedad. Godt, sådan der. Sådan der. Det er egentlig bare pistons, der skubber ud af muren der. Sådan der. Og så har jeg så bygget et lille hus deroppe. Ja. Og den kan også åbnes og lukkes. Og der kan det ikke hedde ind og ude. Det kan hedde oppe og nedefra. Ja. Det var så en af de sidste eksempler. Så kommer vi til det sidste nu. Den er fyldt rigtig meget, fordi jeg kun kan en stor version af den. Jeg har sat det til 3, for jeg nemmere kan se, hvor den er. Så trykker vi lige på knappen her. Den lægger lige lidt. Se. Så åbnede pistonene. Og så lukker vi igen. Ja. Der har jeg så gjort, at man kan åbne oppe og nedefra. Så jeg har så bygget et lille hus. Og det eksempel skal jeg måske bruge til et adventure map. Og jeg ligger linket til modden og til mappen i description. Ja. Der kan du se det dur. Og det var sådan